Salget af ritalinpiller er steget 2.360% på 9 år, fra 1,5 million kroner til 36,4 millioner kroner. Døgndosis for unge mellem 10 og 14 år er steget 1.344% fra 1997 til 2006. Den yngste person i Danmark på ritalin er en 11 måneders baby. Så er der nogle statistikker herinde på MMK's hjemmeside, som står for Medborgernes Menneskerettighedskommission. Og her står der, at antal 5-9-årige børn, der får psykiatriske stoffer. Der havde vi i 2003, der var det på lidt over 2.000. Og i 2009, der kom den helt op på næsten 5.000. Antal 10-14-årige børn, der får psykiatriske stoffer. Der havde vi i 2003 lidt over 3.000. 2009, der er vi oppe på lidt over 9.000. Og så er der så antal 15-19-årige, der får psykiatriske stoffer. Det er lidt under 10.000 i 2003. Og helt op på 20.000. Ja, 20.000 i 2009. Forbruget af ritalin, methylphenidat. Der havde vi så i 1.000 daglige doser per 1.000 indbyggere. I 1991, der var der 0. Og i 2009, der er vi helt op på 4. Kilden er mmk.info. Der kan du læse mere omkring psykiatrien. Og vi kan lige tage den sidste med. Statistik over døde i psykiatrien. I 1999, der var vi oppe på omkring 1.000. Og så i 2008, der var vi oppe på 2.000. Ja. Det er sørgeligt, at det er sådan, men sådan er virkeligheden i Danmark. Psykiaterne og psykiatrien medicinerer små børn, babyer, og det skal stoppes. Så er dit barn på ritalin, får dit barn af ritalin, giv vitaminer i stedet for, sund kemifri kost uden MSG og aspartam. Snak med dit barn om, hvordan dit barn har det. Lær dit barn at være kreativ, brug tid med dit barn, giv det omsorg. Lav nogle aktiviteter, nogle sjove aktiviteter derhjemme. Og skab ro for dit barn. Fordi psykiatriske indlæggelser for børn, det gør ikke tingene bedre. Og du som forældre til dine børn har et ansvar for, at dit barn har det godt. Og de her piller hjælper ikke. Jeg smider et link ned til min tidligere video omkring ritalinbivirkninger nedenunder. Og link ind til min hjemmeside, Nina Sjæls Univers hjemmeside, omkring, hvor jeg også oplyser omkring psykiatrien og andre ting. Der er også medicinbevægningslister på psykiatrisk medicin, jeg længer nedenunder her. Hvis du ellers gerne vil følge mig på min
i min psykiatrioplysning. Der kan du finde mig inde på Facebook, Nina Esther Garsen Andersen. Og du kan finde mig i Psykiatri Eksisterer Psykisk Sygdom Egentlig i gruppen på Facebook. Så har jeg også gruppen, der hedder Psykiatriens Ofre. Og Stop Psykiatrien på Twitter. Ja. Kan I have det godt, og del endelig videoen. Lad os passe på vores børn, og beskytte hinandens børn, og dele den her video her, så folk får oplysning omkring det her vanvid, som det er. Hej igen.